Hvad så, venner og guys? I dag vil jeg vil gerne præsentere Nerf pistol. Ja, Zombie Strike. Virkelig nice. Som I kan se, det er nok en eller anden fra en gammeldags cowboyfilm. Ups. For at lave, trækker I forsigtigt denne her ned. Og så følges der to skud med, som der ikke står noget på. Men min lillebror Marius har købt sådan nogle skud her med Zombie Strike på. Der står sådan et M, og står sådan noget Nerf dernede. Forstår I? Nerf? Ja, okay. Vi putter skud den her. Wow. Så gør vi sådan her. Der skulle jeg skulle lige over afsted der. Ups, det gjorde jeg sgu også lige igen. Ej, det var ikke undskyld. Nå. Jeg vil også gerne præsentere en anden Nerf-pistol. Hvad så, guys? Så er vi tilbage igen. Den her Nerf-pistol. Lad os lige se. Det er en Zombie Strike godt nok. Men der er sådan et lille lynmærke her. Og jeg tror, det betyder, at det er fordi, den kan det her. What are you doing? Jeg har ikke taget flere skud i. Nå, den er også virkelig cool. Og vil du høre, hvem... Og ved du hvad, det var faktisk ikke mig, der tog skuddene heri. Det er faktisk ikke engang min pistol. Det er min lillebror Marius. Jeg synes lige, du skulle komme herop og sige hej, Marius. Okay. Hej. Gå så tilbage og vær stille igen. Jeg sagde tilbage. Nu har vi kun én pistol at vise jer i dag igen. Med fans og YouTube. Så er vi tilbage igen, folkens. Og så har vi sådan en her. Til sådan en her. Okay. Du har sådan en her, så du har 25 skud med heri. Der står 25 max. Og derfor må man kun putte 25 heri. Men der er desværre det, at jeg har kun puttet 2 skud heri til YouTube. Så derfor, nu viser jeg, hvad man gør. Man tager forsigtigt den her. Når man har sat den her på, så tager man forsigtigt og trykker den her knap ned. Og så putter man den i. Og bonjour, du har den her. Den kan ikke lige bedre afsted. Skal der. Bonjour, baby. Jeg håber ikke, det smadrer iPad'en. Okay. Hvis nu at din pistol vil have en af dine skud til sydvest, så trækker du den her tilbage. Åbner her. What the fuck? Der sidder ikke nogen skud fast her. Okay. Du kan kun trykke den her tilbage, hvis du har den her nede her. Samme måde du lader på er træk. Du har den her op, hvor den ikke kan komme ned. Trækker den ned, eller hvor den godt kan komme ned. Den er heroppe, hvor du har skudt. Trækker den ned, trækker den op. Så skal du få den længere ned. Bonjour, baby. Okay. Ved I hvad, jeg gerne vil vise jer i dag? Jeg vil fandme med satan gerne vise jer noget. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man rammer. Bonjour, baby. Nu vil jeg vise jer, hvordan man rammer. Nå, jeg ved godt. Okay, folkens. Nu prøver jeg at ramme med den her. Oh. Very nice. Så tager vi næste. Jeg prøver med den her. Woo! Så tager vi næste. Nu prøver jeg med den her. Okay, jeg håber I nåede den her video. Jeg håber, at jeg faktisk kommer til at lave YouTube. Jeg ved godt, at jeg ikke har lavet nogen i et år eller sådan noget. Men jeg håber, jeg kan komme til det nu. Jeg håber, I synes godt om Nerf. I får nok sgu ikke mere af det, men jeg håber. Vi ses, folkens. Hej hej.